Anna skal spille CS. Spørg kæresten. Skal du spille, Anna? Tag James med. Jeg har ikke spillet hele dagen, ja. Det er jeg sgu da heller ikke. Er det MM? Ja, mit face, det er booked. Det har været et halvt år nu. Der står bare, at jeg skal genstarte min PC. Ja, jeg har siddet og minet bitcoins de seneste halve år, så jeg slet ikke har min PC slukket. Jeg har fået at vide, at jeg har markers hår. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg har det med. Det er med blandede følelser. Se, jeg er supreme nu. So good. Nå, skal vi samle et hold engang? Jeg skal lige gøre sådan... Ej, ved jeg, lad os lige gå ind og spille noget workshop maps. Skal vi lige gå ind og... Skal vi være rigtig svede her, ikke? Ej, velkommen til den her CSGO stream. FPL level phase 10 op i toppen. 2300 ELO plus. Velkommen til. Vi starter stream ud. Dag med at spille 2 timers DM. Så lad os bare gøre det. Det man gør, ikke også, det er, at man tager mikrofonen væk. Sådan der. Så sidder man helt fremme. Og så skal man skal lige vippe skærmen, ikke? 45 grader, så helt op i snotten. Så sidder du helt tæt på. Og så gør du sådan her. Du går lige op i toppen. Så går bang, og bang, og sådan der, og så skruer vi lige hele lyden ned en gang, fordi ellers bliver vi... Hører vi ikke, vi kan bare gøre sådan her. Skruer vi lige ned en gang, så er der mur der, mur der. Der er ikke mur der, perfekt. Se, vi vil gerne have, at de ikke står så tæt eller langt fra hinanden, så vi... Der er ikke noget med det, jeg gør. Hvad hedder det? Hvad er det? Er det der? BPM? Ja, så det er med gang, chat. Det er med gang. Fucking enhver streamer, der har skrevet 2000 ELO eller et eller andet titel. Anna, kommer du til Discord? Wazza! Hallo. Wazza! Se, man rigtig sidder her, når jeg er tredje jul. Ja, hvad så det? Tredje jul. Der er ikke engang noget første eller andet. Den er gang for en over 7 kills. No shot. Jeg har lige læst Annas Insta-opslag. Se, feel strong, man. Hvad er det for noget? Er det noget med på? Er det bare mig, der åbner op? Åh, oh, I lost. Oh, ja, det er lige højt, Fanden med dig. Vi ser, når det går. Ak ja. Ak ja. Let's go. Smed lige mit kam herover, så man kan se min kniv. Noget en to rampe. En ud af en. Jeg skal lige have min skærm. Så jeg prøver mig igen. Åh, oh, fuck. Hold det. Ej! Han er helt sejt. Hvor står det? Fuck up. Helt til sejt. Sæt dem på. Tagger. To begge to. Hårdt. Nej. Hvad så? Fucking James med Dulies, mand. Men jeg har ikke noget mix, som man har jo teknisk matematisk en større chance med 2 pistoler end 1, fordi at så er man godt sikker på at ramme. Forstår du? Fej, okay. Ah, yes. Okay, ja. I see. For sjov skyld, forstår du? What the fuck? Ja, selvfølgelig. I see. Okay. Go. Du har allerede fået flere kills end James fik i vores sidste game. Det er okay. Muted. Top 1. 2. Lige mere. Fuck, du flækker mig. Okay! Jeg har et HP. Ærligt, stik den op i røven her. Ja, byen. Og smag. What the fuck? Hey, min er slået 60 på en. Nu skal vi ikke smide den. Det synes jeg heller ikke. Jeg skader 19. Og han er 20 HP i top, men. Og nu er vi Palace. Ja. Ej! Ej, han er low i midten. Er det ikke sidst 2 midt? Han er 20 HP. Han er 1 hit. Han er 1 hit. Palace er midt. Side er midt. Op der på min chair, tror jeg. Planter, tror jeg. Top mid. Top mid. Hvad så, Jakob? Han er sgu min. Demi! Ja. Spower! Spower! Nu er du klar på at mose en palace. Let's show them who we are. Jeg er fandme klar, bro. Det er så gør noget uforventet. Det har ramme. Og jeg er hvid på sejt. Ja, de har lige smidt en flash over af. Hold kæft, hvor jeg ved. En ude. Sliske. Det er bestået lige et billede. Smoke stairs. Kan vi få noget hjælp af? En Palace ramt med dig. Palace og Sliske. Jeg fik ikke Palace. Jamen da, han vidste bare, hvor jeg var henne, mand. Noget Palace. Jeg tænker Palace fra CS eller Jungle. Det får jeg at vide. Det var det ulækkert. Palace og rampe. Jeg ser ingenting med det. De er sgu meget glade for A. Jeg ser ingenting med. Kommer de ud af A, eller hvad? Jeg flasher Tetris, så. Ser ikke nogen Palace. En Palace.
Fik ham. En mere palace. En mere palace. Han er halvt HP. Fik ham. En mere palace, halvt HP. Er der to? Nej, vent, han døde. Er det ikke fra middag? Ja. En ramme. Begge to Tetris rampe. En ramme for 50, og den anden ramme for 40. Stærs. Som omkring 60. Øj! Op, Falken. Fald. Sygt. Vent på sidste planter i to ben. Ja. Fuck, du lækker, mand. Stor ben. Kys mig, dude. Nå, ikke mig. Shit. Nice. Kan du smide en jack? Au, for sagt. Jeg kysser ikke min kæreste på stream. Så klipper folk det. Det gider jeg ikke. Jeg er faktisk om med den her. Du stikker ud i rammen. Rampe og palace. Er der flere her? Nej. To rampe. En er slags. Jo, no. Sejt. Jo. Nej. Hvad var det, han skød med? AV. Stærs og tøst, AJ. Vær stille her, James. Ja, han er bare ved med. Giv mig nogle exits. No. No. Er ikke nogen anden, der har våben? Jeg skader mig lige over os! What the fuck? Jungle. Short. Det gør med jungle. Var det B? Der er en short også. En B. Hvem har en short? Han er en fucking ladder nu. Der er nævig og en AKB. Og en kort. Nice. Sidste er AB at blive apps. Var han ikke jungle? Nej, han er apps. Okay. Kan jeg høre mig sgu? Nej, jeg skal ikke opfinde ud af det. Skal jeg smide? Ja, Bjørn. Hvad skal du have? Ja. Kan jeg få et eller andet gammers af en anden? Kode! En rampe med en. Det er bomben. Ja, de andre er på pistol. Og palace. Fik i palace. Sygt. To rampe. En dinget. Kan du svinge sammen? Svinger du ned? Yep. No. Ja, så! Hvad så, mand? Så kæresteparret, der lige pusher sammen, hvad så? Ja, mand. Nice. Det var noget med ned på. Ah. Jo, Okay, muted. Jeg skal for nok. Ja, det er fint nok. I take verbal abuse ban. Sulul. Safe. Nu skal vi se. Jeg kan simpelthen... Rampe, undskyld. De der flashes der, de er altså alt for tunge. Flash over B. Jeg kommer B. Action is coming. Ja. Ej, en top med. Sæt han da. Hvad er det her? Hold da. Og der er en bench. Han døde bench. Han døde bench. Ja. Nej. Sygt. Åh, kaka. Nej, du er ved. Hvordan er ikke død? Åh, fik angst der. Ja! Nå, hvem skal jeg droppe næste runde, for jeg har masser af penge. Det er så spørgsmål, at monster nævner alle. Ny titel på Jan Gaming. Jackstar eller kæresten går til den. Kan ikke jeg har jo godt brugt en 4. I dropped the girl. I lost. jeg smed den så. Har vi for mange nu? Jeg vil gerne lige have. Nej. Don't worry. Nej. Fuck it all. Nej. The fuck skin abuser. James, man. You ain't mine now. Yeet. Tak for det. Tak. Det ser godt ud. I thank you. Ikke mere i den sats. Yep. Ej, undskyld. Ja, kan du? Ved du hvor control-knappen sidder? Skal give dig kontrol, forstår du? Incendiary out. Throwing incendiary.
Ikke rigtigt. Bjørne. De smukker bees. No. Men jeg tror bare, de troller. Troller de? Hallo? What the fuck? Jeg troede, jeg var kærester. Åh, jeg vil lige være noskubberen. Kappe. What the fuck? Nej. Er de ikke under eller sådan noget? Så er det short. Hey. Yep, der står også en B-apps. Jeg tror, mit game er boot, fordi jeg hører stemmer. Du hører stemmer. Nej, sidste var B-førende, top mand. Det var det fyrt. Easy. Hvad så, mand? Vivon. Guten halb. 2 kills igen, James. So bad. Omega. Kan man kaste? Nej, det kan man da ikke, kan man. Jeg har 8 assist. Hvad sker Jeg har en venlig taxi her. Bare rush af. Ja. Jo, dude. Ah, yes. Du er ikke lige så tidlig, mand. De streamsnapper. James, James. CT-kontrol, ikke? Jo, jeg har CT-kontrol. Vi skal bare løbe mod CT. Præcis, mand. Præcis. Ved du, bror? Han er bare fuld løb. Jo, han er bare ud. Hey, jeg smider lige sådan en bing bang power flash der. Jo. I skal ramme den. I skal dræbe den. I skal dræbe den. Jamen, jeg bliver fucking lille af mine teammates. Kan flash der? Svinger. Deres. Hallo? Hold op, ham der er sæbt. Han er låst deres. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Søs, mand. Lever bare en guld eller ham der? Nico. Jeg husker lige så for at ramme ham det andet hold. Der også, han var helt hvid ham der, jeg forstår bare ikke, hvorfor fanden blev jeg ham der. Hvorfor er der to af jer, der bliver ramt? Er det McTB eller hvad? Kom. Smid den her. Sjovt om marken. Kom nu. Hvorfor fuck er den ikke peaker, man? Ah, han står bare kæmmer sig, den lille luder. Wow. Wow. Død på korten der. Stærkt. Sygt. Fik en side. Er der ikke sådan en andre? Død. What? What? Okay, det var top, det var top confusion, ham der i palace der, mand. Ja, yeah, men det var ikke nogen noget. Det var ikke nogen noget. Action is coming. Hold da op, top mids, mand. Nej, vi er allerede ude. Var der ikke nogen inde i, inde i venstre rum? Rampe pusher, rampe pusher. Først en eller to. En tæt størst, det går. Jeg har ikke lyst til at dø. 3, 3. Åh, der er hårdt mange. Ja, 3. Lad os gå B, lad os gå B. Smoking. Okay. B, død. Resten af. Der er ikke en, der er ramt ved størst. Der var hårdt mange derovre. Der fik jeg lige af, ja. Køkken af. Nice. Jo, winning, son. Præcis, der var et vindue for lang tid, så ikke sikker. So... Ja, det gør han også. 68, skade 68. Løber kitchen. Right. Au, ej, hvor er jeg hvid. Tog du også. Same. Hvad har du i håndtasken? Hvad? Hvad har du i håndtasken? Jeg prøver lige at søge. Har jeg en taske? You have a sports bag. Eller ikke guld, et guld ur. Okay, Branko. Okay. Ah. Jeppa. Flame B. Team jungle. De har været brugt smoke og muller på B. Der er en under i stærs. Sygt. Nej. Nej, jeg skal sæt på 26. Stop, det er under. Sygt. 4 mod 3. 3 mod 2. Jeg skal se, Jack. Så man kan få sidste under. Den er kort. Under CT. Sidste CT. Sidste CT. Bare gå ned og spise. Ah!
Så hopper ned og slisker, så har I den fra begge side. Yep. Åh, oh, frækt, mand. Jo. Let's go. Vi sidder på den spot. Let's go. No. Satan snyd. Ikke noget kys til dig. Jax, du er 30 bomb, dude. Du stoppede lidt, da du sagde det. Hvad for noget? Du sagde 30 bomb. Det er da ikke hende, men det var til at starte med. Skal vi bare tage en sløv bær, og så bare... Fuffa! Hvad på kadaber ude i hovedet på dem? Jo, jeg får lige en tray, mand. Der er ikke smoke eller noget B. Vind du død af? Jamen, jeg kan bære den. Det er mere kontret. Sygt. Hvad så, mand? Jeg er over B. Bare kom igennem, hvis du... Bing, bing, blød. Bing, bang, pow. Det er det, jeg sagde. B, B er altid god. Yep. Godt. Hvad så, mand? Okay. Let's go. Okay. Hvad her? Ikke dårligt. Game mere? Jeg er klar. Jamen, det kunne man godt være klar på. Jamen, det kunne man godt være klar på. Mor laver mad snart. Jeg skal snart ud der. Jeg tror, jeg kan nå en. Åh, oh, jeg skal bare lige vinde 16-0. Easy clap. Det er da sjovt, når Anna hun lige er med, så er lige pludselig gerne spille 2-2. Jamen, det var også jer, der lige sidste gang. Hold nu op, mand. Hold nu. Yep.